Det jeg kan sige, det er, at vi har i nat haft 2 eksplosioner omkring en adresse, der hedder Strandhavevej Lundevangsvej. Det jeg kan sige, det er, at heldigvis er ingen kommet til skade i forbindelse med eksplosionerne. Og vi er på stedet og har iværksat en undersøgelse og en bred efterforskningsmæssig indsats for ligesom at opklare, hvad der har været forårsaget de her eksplosioner.